Det var vildt. Kan ikke være med at dække noget, jeg prøver at filme. Jeg synes, jeg har aldrig været så nervøs før, jeg mener det. Bare, det er et tryk. Det er et tryk af fucking 4K, det her. 4.000 tryk. K, skal jeg gøre det? Er det dumt? Er det risikoen værd? Det er en fed risiko, hvis du vinder. Men hvis du taber, så er den rigtig lort. Der er knive derinde nu. And the winner is... Nej, okay, det er de gode vinder nu. Ej, nej. Altså, prøv at tænke, de gode kunne være dig. Vi står og synger Danmarks nationalsang. Det er et yndigt land. Oh my god. Oh my god. Nej. Oh my. Den når ikke med på den der. Det er fint nok. Han har for alt mange skin til at være med der. Oh my. Nej. Det går bare. Nej. Oh my. Er han med nu? Er han med der? Nej, Hansen er ikke med. Så er 59%, det er perfekt. Oh my god. Jeg bliver nødt til at se det her med fucking... Den er confirmed. Oh my, han kommer ind nu. Kan du komme Oh til my god. $649, drenge. Hvis der er en af de andre, der vinder nu, så er det... $649. Så, Hansen. And the winner is... Hvis du ikke vinder nu, så går jeg. Slap af med. Nej, det var lige på droppet, Det sidder endnu. Gutter, det er det sindssygt, jeg nogensinde har gjort. Skal vi gøre det igen, eller hvad? Nej, jeg gør det aldrig igen. Vi prøver at runde ned. Og det var bare første trade rule nu. Yes, vi gør. Må jeg gøre nogle billige skins, så jeg kan... Nej, det skal jeg bare ikke. Jeg skal lige sætte noget. Lad mig lige sætte noget. Bruh! Jeg skal lige sætte noget. Jeg skal jo knække mig lidt. Jeg skal lige sætte noget hurtigt. Okay, der er min dobbler. Fint, ja. Vi har noget keys og en stained. Okay, du har Hvad er en det, stained. nu, Men må være stained. Fuck, der er mange keys der. Du har nogle keys. Skal du nogle cases? Gutter, Han vil ellers bruge keys til. hvad fuck er lige gjort, mand? Du har lige vundet en Er det Corona, det der? Lige vundet en stand. Nej, det der, det er... Jo, er det ikke Corona? Prøv at se, hvis du har vundet den der. Nej, fuck, Nå, den hvad er så sindssygt. vundet? Prøv at se, der er nogen, der prøver at snipe mig der. Du har den Men Putin. 92%, ja. Prøv at se, hvor meget han bedre åbner 25, mand. Hvad vandt det ellers? Du vandt $200, mand. Du vandt det over 1K. Bullseye. Go!